det er nemlig fordi, er den dag, hvor Ida kan komme med, hvis ikke han tager fri fra arbejde. Ja, hvad? Nej, det er der ellers kommer en skilte op, der skal bare opgave. Men der vil ikke komme nogen fuck. Jeg har faktisk set de første blå anemoner, der er sprunget ud. Og jeg har så også set den første sommerfugl og bløde. Det var godt nok en til den, der hedder en frostmåler. Men det er jo også en sommerfugl. Men nu må vi se, om vi kan finde en blå anemone derude på. I har en, alle sammen kan se på, men man kan jo se, at i forhold til, hvordan slottet det ligger. Og så kalder han det Søhold fra Søhold. Så senere, der måtte komme op i 1800-tallet, så måden, den skifter jo igen. Så skal det ikke være det her strenge geometriske barok. Så bliver det den romantiske, den engelske have, der kommer på måden. Det er fantastisk. Så laver de faktisk den romantiske. Rododendron udsætter herinde. Det er sådan set her, hvor de her planer de slutter til den romantiske have, som ligger deri. Den har jo også været noget forsømt, men altså, der er stadigvæk de store åbne planer og alle rododendron derinde. Kan I høre det? Ja. Det er skarverne, der er gået i gang og kigge på rødderne. De er faktisk i gang. De er kommet sent i gang i år. Det er alting nu. Men nu har de indtaget kom sidst, som den her halvø hedder. Fordi i historiens løb, der har man jo diskuteret vandstanden herinde i søerne meget. Det er jo, søerne her er opstemmet. Der er et stigbord ude i Lørsø, som afvander alle fire Majbosøer. Jamen sig mig en gang, hvor meget naturskov har I egentlig i jeres lande? Så må vi sige, at vi har stort set ikke noget. Og efter den EU-konference, der var, der fik staten sådan en kultur omkring, at de fik sådan en kultur, ikke? Altså. Det er lige. Ja, det er været kønt.
forholdsvis kort tid over hele landet. Men altså, det er jo ikke en tilbage i stedet, ikke? Ja, men der har været udsigt, når man kommer op der til søen her. Så de gamle samfund, der har levet her i bronzealderen eller i oldtiden, kan vi sige. De der malerier er ikke nogen lille søgård. Lille søgård, det er den, der hedder Søgård i dag. Hvis du kommer ned fra vejbrugssiden, så den går og hopper på højre. Det er lige søgård. Ja. Det er ikke faktisk lige søgård, det er jo ikke det faktisk. Jeg kan se den glade giver. Jeg kan se den glade giver.